Velkommen til Helhedsforståelse for Forsvarets Virke. Jeg hedder Anne-Sophie Schødt og er kursusleder på kurset her i 2015. Jeg vil nu give jer en kort introduktion til forløbet på vegne af kursets undervisere. Faget Helhedsforståelse for Forsvarets Virke handler selvfølgelig om helhedsforståelse, og med det der mener vi helhedsforståelse for forsvarets organisation, for værn og enheder og for de opgaver, som forsvaret er til at udføre. Helhedsforståelse gælder også at forstå sammenhæng mellem strategi, operationer og ledelse, og i den forbindelse også forståelse for den strategiske kontekst, som forsvaret opererer i ude i verden. Det vil sige både at kunne forstå det internationale samarbejde, som forsvaret er engageret i, men også at forstå de konflikter, som forsvaret intervenerer i. Og i den sammenhæng også selvfølgelig at forstå konsekvenserne af de ledelsesmæssige beslutninger, som forsvarets ledere dagligt udfører, både ude og hjemme. Vi har valgt at tage udgangspunkt i en case, for på den måde at anskueliggøre fagets pointer. Vi har valgt en konflikt, Libyen, for på den måde at stille skarpt på de udfordringer, som forsvaret står i. Er det så blevet Libyen? Det er fordi Libyen er en operation, som har fundet sted for nylig. Det er en central og vigtig operation set med danske øjne, og ikke mindst med flyvevåbens øjne. Men vi vil også inddrage de andre værn og deres deltagelse i Libyen-missionen, for eksempel maritim blokade og den eventuelle brug af specialstyrker i Libyen. Vi er meget optaget af at sætte nogle frugtbare rammer for jeres læring. Det gælder både transfer og transformation. Og transfer, det er jo det at kunne overføre den viden og de færdigheder og kompetencer, som I opnår gennem kurset, og kunne overføre dem til jeres daglige virke som leder i det danske forsvar. Transformation handler om at overskride sig selv, og det kræver mod at kunne overskride sig selv på den måde, som vi forstår det, at kunne dele sine analyser og refleksioner, selvom de er ufærdige, og kunne diskutere dem med andre for i sidste ende at nå et nyt og mere reflekteret sted hen, både som menneske og som organisation. Og i den forbindelse har vi meget fokus på refleksion, for at give jer et konkret redskab til at udvikle jeres ledelseskompetencer. Endelig så bliver engelsk også integreret i forløbet, primært med henblik på at udvikle jeres skriftlige sprogfærdigheder på engelsk. Vi ses selvfølgelig på tilstedeværelsesdagene på FLOS, men derudover så ses vi også, hvis man kan sige det sådan, på forskellige platforme. Der er både det individuelle officershus, som I skal udføre, eller som I skal oprette, hvor I skal uploade jeres CV og en præsentationsvideo. Det kan I læse om i velkomstbrevet. Og så er der Google-sitet, som I også skal læse om i velkomstbrevet, og der vil I finde den første opgave, som er en opgave, hvor I skal skrive jeres forventninger til kurset, som vi så vil prøve at komme i møde. Derudover vil der deles anden information på Google-sitet, så det er vigtigt at hele tiden følge med der, hvor informationen deles. Og så er der Google-drevet, som kan man sige ligger bagved, hvor I hen ad vejen vil finde både kursusbeskrivelse og litteratur og de opgaver, som I øvrigt skal lave gennem kurset, de skriftlige opgaver. Her til sidst, der kan I se navnene på underviserne. Vi glæder os rigtig meget til at møde jer. I første omgang virtuelt, og dernæst ved den første tilstedeværelsesundervisning, når vi når frem til februar. På gensyn.